Hej Torben, som blev onsdag aften, og tid til vores 3. vlog, hvor jeg svarer på den opgave, du stillede mig i din sidste vlog. Vi skal virkelig have gjort noget ved den intro. Det handler om nørder og prædikatet nørd. Og heldigvis, så er jeg muligvis begyndt at lide lidt en pizza med pepperoni i fjeset. Men det giver mig en vis form for autoritet inden for feltet, så here we go. De fleste af mine favoritmennesker i hele verden, det er nørder og videnhungrende folk. For mig er det basically ligegyldigt, hvad for et felt man er nørd indenfor. Er man naturligt videnhungrende har en dyb viden inden for et eller flere felter, så er man allerede en lille smule awesome i min bog. Med hensyn til opgave Torben, så er jeg all in, og jeg tror, at vi skal tænke uden for boksen med den her. I min bog er nørder arten Homo sapiens sapiens sapiens. Det er ikke et specielt catchy prædikat, og det tager alt for lang tid at udtale. Men nu skal jeg forklare dig, hvorfor vi er Homo sapiens sapiens sapiens, og så kaster jeg bolden tilbage til dig. Da jeg lå i sengen nat og spekulerede på din opgave, kom jeg til at tænke på evolutionen og på alle de mega awesome nørder, jeg følger på både Facebook og YouTube og diverse andre steder. Og så tænkte jeg, det kan godt ske, at hele i verden ikke deler min holdning, men jeg elsker nørder. Jeg prøvede at finde et godt prædikat på, men jeg kunne aldrig helt komme væk fra triple sapien-tanken, selvom sapien ikke er direkte tillægsord. Så jeg tænkte på, at vi mennesker som art hedder Homo sapiens sapien. Det er fordi bare Homo sapien er den evolutionære gren af homoslægten, der ligger tættest på os Homo sapiens sapien. Og desværre så er alle de andre arter inden for Homo sapien-grenen uddøde. Der findes Homo sapiens neanderthalensis, også kendt som neandertalere, som lige skal siges, vi ikke nedstammer fra. Vi er deres fætre, vi har bare en fælles forfar med dem. Og den mindre kendte Homo sapiens idaltu. Da ordet homo i den her kontekst betyder noget i retning af menneskeslægten, og sapiens betyder sådan meget groft oversat tænkende, så er det kun fair, at nørder er kendetegnet som underarten Homo sapiens sapiens sapien, altså mennesketænkende. Vi mennesker har jo allerede været sig selv ved at navngive vores underart mennesketænkende Homo sapiens sapien. Så er det kun fair, at nørder får et lidt mere flatterende prædikat i og med, at de færreste er så velsignet med specielt store sportslige eller sociale kompetencer. Men nu bolden tilbage på din vand her, lille Torben. Hjælp med at få gjort til et udtalbart tillægsord, som indebærer essensen af triple sapiens ideen. Det kunne være noget i retning af nørd 2.0. Denne gang er det person.